Mine kompetencer, dem har jeg jo igennem en læreruddannelse, som jeg har taget på Jelling Seminarier, så derudover har jeg noget erfaring med mit fodbold, altså hvor jeg er fodboldtræner her på skolen, det har jeg jo gennem min egen fodboldkarriere. En sportsbaggrund er i allerhøjeste grad. Som sagt har jeg spillet fodbold siden jeg var 4 år, og nu fungerer som træner her på Vis, og derudover så har jeg jo et fritidsjob, eller hvad man kan sige, hvor jeg er på kontrakt nede i FC Fredericia, hvor vi spiller 1. division. Skolens stærke side, det har vi. Vi har 3 ben. Vi har det idrætslige, det boglige og det sociale, som vi vægter lige højt, hvor vi gerne vil være en elite. Vi tør godt at sige elite til de 3 ting. Kræver eleverne, de er engageret, de er motiveret, og de vil det her. Det er en efterskole, hvor man skal ville. Man skal ville sin sportsgren, man skal ville sit boglige, og man skal ville det sociale. Indbyrdes der kræver vi noget ærlighed, når vi sidder til vores lærerrådsmøder. Det er noget af det, vi vægter allerhøjst i vores lærergruppe. At vi ved, hvad der sker blandt lærerne, men også blandt eleverne. Det gør vi ved at være ærlige over for hinanden. Jamen, faciliteterne er jo helt i top. Vi har en kunstgræsbane, vi har en hal, vi har en spejlsal til vores dansere. Vi har landevejene omkring til cykelrytterne. Det er nærmest, man kommer i Danmark på bjerge, bakkerne her omkring Vejle. Så vi har helt optimale forhold. Idræt, socialt samvær, boglig profil, forhåbentlig er min undervisning motiverende, engageret og lærerig. Ja, det burde dog være, for det er jo skolens måske 3 stærkeste lærere. Det er jo magtens tredeling, vi har med i de få rå. Christian Lundsgaard, Frank Knudsen og Jakob Thygersen, som er mig selv. Det er en video på meget højt niveau, som jeg godt kan anbefale, at folk går ind og ser på YouTube.